Hej alle sammen. I dag så prøver vi at lære moonwalk, sidelæns moonwalk. Og jeg har taget Sigge med, hvis du lige vinker en gang. Hej hej. Og den består sådan af 3 trin. Det første man skal gøre, det er at man stiller sig på sine hæle, og så vipper man over hælen. Og så tager man sit ben her, og så træder man ind over. Ja. Og så går man med her, og nu er man på hælen igen, og så vipper man over. Bam. Ja. Så det er, vi har 3 steps i denne her. Den hedder her 1, 2, og så kommer vi tilbage 3. Og det var egentlig det. Ja. Skal vi prøve en gang? Så rykker vi lige tilbage, så man kan se, at vi gør det et par gange måske. Så hvis du kommer herhen. Så vi starter her. Så vi siger 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og hvis vi så prøver at gøre det, så det bliver mere glidende, skal vi prøve at gøre det? Ja, så går vi lige herhen. 3, 2, 1, så vi siger 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja, og sådan, det er altså sådan, som det er, man øver sidelæns moonwalk. Ja? Og så vil vi gerne sige, at så går I hjem, og så træner I det rigtig meget, og så poster I det, og så bliver vi rigtig glade. Er det rigtigt? Ja. Hej hej.